Nordbuen, den 1. oktober 2019, der kører kl. 6.00, kører linje 42 mod Nørreport station. Kl. 6.05 kører linje 164 mod Nordhavns Skudhavnsvej. Kl. 6.16 kører linje 42 mod Ballerup station. Klokken 6.19 kører linje 164 mod Ballerup station. Klokken 8.15 kører linje 164 mod Hellerup station. Klokken 0.17 kører linje 164 mod Hjortespring Skinnerskovvej. Klokken 0.27 kører linje 42 mod Ebjerg Hækmosen.